Vi skal nu kigge lidt på vores lille gulvvasker GV380 Walk Behind. Vi skal kigge lidt på, hvordan man betjener den, hvordan man monterer børsterne, påfylder vand og tømmer tankene. Vi vil nu kigge på, hvor man fylder vand og sæbe på maskinen. Påfyldningen af vand og sæbe foregår på den nederste tank, hvor man hælder både vand og sæben i. Der er ikke nogen indikering af, hvornår tanken er fyldt, så det er ved visuelle observationer. Tømningen af brugtvandstanken kan foregå på to måder. Den første måde er, at du kører maskinen hen til en rist, hvor du kan tømme tanken via denne slange. Den anden måde at tømme tanken på er ved, at du kan tage hele tanken med dig ud til en vask og tømme. Det gør du ved at løsne disse to slanger. Har et solidt greb her forneden, du må ikke kun løfte i håndtaget. Så kan du løfte tanken af dig og tage den med ud til en vask og tømme den. Betjeningen af maskinen foregår via håndtaget. Du tænder for maskinen ved at tage din nøglebrik og lægge den på i midten. Via knappen her betjener du sugemotoren, tænd og sluk. Via knappen her, tænd og sluk for børste. Her justerer du vandmængden. Her kan du aflæse, hvor meget strøm der er på maskinen. Og her slukker du for maskinen igen. Bagpå har du to betjeningshåndtag. Det er til højre her, hæver og sænker du sugelæben med. Og den øverste her giver dig mulighed for at justere vinklen på håndtaget. Når du skal montere børsten på maskinen, lægger du børsten på jorden foran maskinen, vipper den og kører den ind over for børsten centrerer under maskinen. Når du har fået børsten centreret under maskinen, skal du have startet børstemotoren, og du kan høre, at den låser fast. Sluk for børstemotoren igen, og børsten sidder fast. Inspicering og rensning af sugelæben foregår ved, at man løsner denne, piller den af, og der sidder en tilsvarende over på den anden side, så kan du afmontere listen. Sugelæben kontrolleres for brud og revner på listen, renses for fremlæme herinde. Hvis der er revner eller den trænger til at blive skiftet, løsnes disse, og du kan skifte læben. Hvis maskinen skal have renset filter, sidder det under maskinen her, lukker for ballofixen her, og så kan du skrue filterglasset af, tage filteret af og rense det. Montere det helt tilbage igen ved at gøre i modsat rækkefølge. Hos NH Handling har vi to sæber, som vi anbefaler til vores maskine. BioClean, som dækker de flestes behov. Strong, som er ekstra stærk til, hvis du har nogle svære pletter, du skal have med. Blandingsforholden kan du aflæse på dunken, og vi anbefaler at overholde dem. Når du køber en gulvvasker ved NH Handling, følger der både en børste og en holder for pads med til maskinen. Vi har 3 forskellige slags pads. Let, medium og svær. Ring til vores sælger og få en snak med ham om, hvad for noget skal du bruge på den type gulv, du har på din virksomhed.